Jeg er veldig stolt og veldig glad for å kunne presentere han som skal åpne konferansen for oss i dag. Det er den danske illustratøren Rasmus Breinhøj. Og han skal oppsummere hvordan man skriver en nordisk barnebok. Vær så god, Rasmus. Hej. Godmorgen. Den er meget høj, den her. Så det er enormt mærkeligt at høre sin egen stemme, fordi den er normalt bare inde i mit hoved. Altså det er ikke fordi sådan, at jeg hører stemmer. Ja, det gør jeg måske alligevel. Nej, men hvorom alting er. Jeg skal nok prøve på at tale langsomt, fordi jeg kom lige i tanke om, at det er jo ikke alle, der forstår dansk. Jeg vidste ikke rigtig, hvor jeg var henne. Men jeg har prøvet på at finde opskriften på, hvordan man laver en nordisk børnebog. Og den vil jeg gerne vise jer. Det er sådan, at jeg har lavet billedbøger de sidste 20 år. Og i starten, når man starter med at lave billedbøger, så er det sådan lidt mere det der med, at man har meget fokus på sig selv og fyrer den af og egentlig er pisse ligeglad med børnene. Altså man har mere det der, nu skal jeg kraftedeme vise hele verden, hvor fantastisk en tegner jeg er. Og så glemmer man en lille smule at se på andet end sig selv. Ikke at jeg nogensinde har gjort det, men jeg har set andre være på den der måde. Men så bliver man ældre, og der kommer hele tiden sådan en tvivl. Og tvivlen, en gang så troede jeg, eller det har jeg faktisk troet indtil for en måned siden, så troede jeg, at tvivlen var drivkraften i kreativiteten. Og så har jeg faktisk fundet ud af her for nyligt, at måske er det faktisk ikke rigtigt. Måske skal man ikke tvivle. Måske skal man bare fyre den af. Og så er vi tilbage i udgangspunkt. Men tvivlen, den kommer i hvert fald stille og roligt i forhold til det der med, hvem laver jeg det her til? Fordi jeg kan huske, at en gang så fik jeg et manuskript, og så sagde forlæggeren til mig, at kan du ikke godt gøre det her til en børnebog? Fordi at vi vil enormt gerne udgive hele den her forfatters ting, så han ikke går over til et andet forlag, men det her det er simpelthen ikke en billedbog. Kan du ikke nok få det til? Og så tænkte jeg først, det skal jeg nok, fordi jeg var forholdsvis ny, og så tænkte jeg, gud gider jeg da ej. Og så fyrede jeg den af. Og den bliver også meget, meget, meget smal. Og så er det jo godt, at der er formidlere til, fordi den her, den skulle virkelig formidles. Så læste jeg en artikel omkring den her nordiske børnebog, og læste om temaet, og det er jo noget, som vi i små lukkede kredse, vi mødes i sådan nogle kældre med sådan nogle kutter på. Altså ikke sådan nogle kutter, mere sådan nogle Mickey Mouse-masker eller sådan et eller andet. Vi er ikke sådan hverken kristne eller muslimer, og faktisk mødes vi slet ikke, det er bare noget, jeg har fundet på. Men så står vi og snakker lidt, jeg ved ikke, om vi står eller sidder, og så er det jo det der med, hvad fanden, hvem laver vi det her til? Og skal det være så utroligt dystert det hele? Og så tænker jeg så, i stedet for at skrive en eller anden kronik, fordi det kan jeg faktisk ikke finde ud af, så tænker jeg, den her tanke med, der er sådan et eller andet smart, noget der siger, do it, don't show it, don't være fake. I ved, hvad jeg mener. Og så lavede jeg den her på Facebook, og det er jo fuldstændig mærkeligt, hvad der kan ske, når man laver noget, der bare er i sin udgangspunkt noget fjol. Fordi nu tager jeg mig selv alligevel forholdsvis alvorligt, så derfor så vil jeg ikke sige, at det er noget fjol, men alligevel. Så startede jeg med det her, Rasmus skriver en nordisk børnebog, og jeg vidste faktisk ikke rigtigt, hvad jeg skulle, ikke? Og jeg vil godt læse det højt. Da jeg sad og skulle holde det her foredrag, så tænkte jeg, hvor er det ubehageligt, at jeg skal læse det her højt, fordi så bliver humoren faktisk, det er sgu ikke så sjovt. Men altså, det her, det er som mig. Det er i hvert fald en tegning af mig. Jeg vil skrive en nordisk børnebog. Det skal helt klart være dyster og bryde grænser ned. 5-årige har helt klart brug for at redefinere deres fasttømrede virkelighedsopfattelse. Og så er det fordi, at jeg tænker nogle gange det der med, at når man laver de her ting, så er det sådan som om, at 5-årige, de skal lære noget, de skal udvikle sig. Men altså det, som de tit udvikler sig til, det er 6-årige. Fordi der kommer hele tiden nye 5-årige til. Så nu tager vi, så det var første. Så starter bogen.
Drengen uden håb stod foran den grav, han møjsommeligt havde gravet til sig selv. Og vi ser tydeligt, det er et nordisk landskab, ikke? Der er også sådan en eller anden... Altså, det er jo ikke Spanien, det her, vel altså? Det er fandme koldt. Drengen uden håb havde en far, der kun talte i tal. Han havde bygget et regneark på toppen af et eroderet fjeld. Den vil drengen uden håb ikke sejle med. Og det kan man så sige, at den blev lavet lige der hvor, i Norge, hvor der var det der fjeld, der hele tiden var ved at falde ned, som vist aldrig nogensinde faldt ned. Og der var sådan noget breaking news hele tiden. Er det ikke faldet endnu? Og så er der en eller anden tendens til, altså, og det er noget, der irriterer mig i det her, der hedder den kreative klasse. Det irriterer mig grænseløst, at man altid synes, at vi har retten på vores side, eller vi er de gode, og dem, der siger tal, de er simpelthen bare onde. Og det irriterer mig helt vildt, fordi jeg har faktisk mødt rigtig mange meget, meget rummelige mennesker, som faktisk ikke var fra den kreative klasse. Det lyder mærkeligt, men de findes. Så kommer vi lige til, så laver vi metaplanet, hvor det så går tilbage til mig. Det er der, hvor jeg er spændende. Jeg skal huske at tage børnene som gidsler i min egen frustration over livets nedture. De skal lære min angst at kende. Det bliver mega dybt og rasende ærligt. Fordi det er faktisk enormt uærligt, når man laver sådan noget med blåbærfolket eller sådan et eller andet. Nå. Så kommer vi til, og nu bliver det... Nu kommer vi skal også have lyrikken ind i det, så vi skal have vinden tudet, graven skreg, krigen lurede, naturen græd, og drengen uden håb tænkte sit. Man kan også godt høre den der fugl, ikke? Den siger sådan... Så kommer vi til moren. Drengen havde en mor, der kun så sig selv. Den eneste erindring, hun havde om ham, var et ar på sin krop, og et ar på sin sjæl. Altså han blev åbenbart taget med kejsersnit. Og her der har jeg altså også faktisk prøvet på, for at få det nordiske ind. Hun sidder faktisk lidt i sådan en badstue. Det var fordi, jeg vil også godt have det finske ind. Og så er vi kommer tilbage til mig. Fuck, jeg har glemt seksualiteten. Den skal ligge skjult og alligevel truende og skræmmende. Måske er graven et symbol på kusse. Nu ved jeg ikke, om I ved, hvad kusse betyder, men det er det kvindens... Det giver ingen mening. Måske er det bare subtilt. Og der er jeg faktisk ikke nået til andet, end at have tegnet et hul. Så går vi videre. Drengen uden håb lagde sig i graven. Måske var det en ulv, der hylede. Det sidste skolelederen havde sagt, da han lukkede skolen, var nu slap han der for at ride ranke. Og der ligger noget spændende dernede i. Og så har vi det. Sort på kanten. Skakmat. Damn, jeg har glemt det mytologiske aspekt. Og her der synes jeg selv, at jeg laver en meget fin. Her der har vi både noget med den her gamle Bergman-film, og så er der også noget med Star Wars. Og det synes jeg selv, jeg faktisk var en lille smule spændende. Så skal vi over i det mytologiske. Ikke langt derfra var en nisse ved at klargøre sit fartøj til den store parade. Og nu er det altså, ja. Og der får vi jo altså også, det er noget, der først slår mig lige nu, hvor spændende jeg egentlig selv er. Der har vi også Niels Holgersen, en lille bitte hint til Niels Holgersen. Den havde jeg ikke set, fordi jeg havde set alt det der amerikanske pis. Nu er der fucket den nordiske børnebog helt op med farver og amerikanske virkemidler. Et fartøj, hvor herre bevares, og kaldte en nisse for en nisse, og ikke de underjordiske. Jeg må tilbage på sporet, og så siger anden, måske ser du bare det hele i et queer-perspektiv, og så er du sådan set stadig på sporet. Og det kommer så faktisk af, at jeg havde en diskussion med min niece, der er 24,
og som hele tiden skælder mig ud for at være sådan en hvid 50-årig mand, og derfor så kan jeg ikke se ting. Og jeg har i hvert fald ikke, jeg kunne simpelthen ikke se, altså alting skulle lige pludselig være et queer-perspektiv. Og jeg kan godt forstå det, men jeg havde bare, ja. Og så er det uden ord, for nu er der ikke noget håb tilbage. Og så kommer vi her med en slags hvor vi får protestantismen ind i det, hvor vi skal også have religionen ind. Tæt ved mit øre visker altet farvel. For graven i dybet, jeg mærker det selv. Jeg skal lære at frygte og kende min synd. Jeg soner det kun gennem anger og bøn. Og der ligger jo også, seksualiteten eksplicit indeni, fordi han skal have hænderne over dynen. Og de små to, det er altså hans fødder, som stikker op. Det er ikke hans tissemand. Og så er det, vi ender her. Der kommer paraden. Og så har vi lige, inden jeg lige slutter, så kommer det her. Hvad så med alle de løse ender? Det går ind under det udgrundelige. Og det vil jeg i øvrigt sige, altså der hvor jeg for eksempel, altså hvor jeg faktisk mener det. Altså, og hvor det faktisk, nu vil jeg selvhøjtidlig. Nej, men jeg synes fandme også, der skal være nogle farver på, og der skal fandme også være knald på. Og det kan godt være, at det bliver for meget, men det bliver også forhåbentlig sjovt for 5-årige. Mange tak, jeg vil faktisk ikke sige mere. Jeg ved ikke, om jeg har brugt alle mine minutter, men tak skal I have. Hej. Tak. Tusen tak. Da blir det et lite sceneskift.